What up? Okay, Bella, vi skal sige noget. Ja, jeg ved faktisk, hvad jeg får præsentationsangst. Jeg ved ikke, hvad jeg skal sige. Jeg har lige sådan sagt det. Vi er Bella og Maja. Maja og Bella. Og vi Bella og Maja vil gøre jeres liv awesome. Det er den ring, jeg selv lige har lavet. Fordi Maja, hun i går skulle sy et par bukser i hvid. Hun valgte så, det er fandme irriterende, det så lige der. Nej, hun valgte at tage sort, brun sort, overlokker på hvid. Så skal hun sprætte det hele op igen. Så smart er Maja. Okay, men ja, Majse fra New Tour og Happiness. Går på, jeg hedder ikke Majse. Nej. Vi går på design efter skole. Vi spaser pisse meget. Så det er det, vi skal gøre i jeres liv awesome med. Vi må faktisk ikke sige så højt, det er lærerne her. Vi spaser mega meget. Jeg tror ikke, de kan høre mig. Tina sidder lige der. Lige der. Nej, Maja, kig på skærmen. Lige der. Lige der. Er du klar? Okay. Det er lidt ligesom iCarly. Nå ja. Det er ligesom iCarly. Jeg hader iCarly. Jeg synes sgu... Ja, men det er sgu da derfor, vi er awesome iCarly. Stop med at sige awesome. Nej. Det ligner jeg har morgenbrøn. Prøv lige at se. Ja, det er det fede. Nå. Vi går ikke så tit i bad. Vi har ikke været i bad siden... Jeg var i bad i går. Nej, i forgårs. Nå, jeg har ikke været i bad siden... Var jeg i bad den dag, vi tog i byen? Eller var det dagen før, jeg var i bad? Jeg var i dag. Du var i bad i fredags, og det er tirsdag nu. Jeg var i bad i lørdags. Og lørdag, mandag, tirsdag. Nej, lørdag. Ej, man. Der ligger vi ikke ud, Maja. Jeg kan ikke engang dagene. Lørdag, søndag, mandag, tirsdag. Jeg har ikke været i bad 4 dage, det begynder at skubbe lidt af klam. Ja, vi vil filme nogle små clips, hvor vi spaser fucking meget med folk. Vi kan lige, vi har blandt andet lavet, vi stjåler en pølse. En pølse, vi stjæler rigtig meget mad for det der køkkenet. Og så har vi lavet glidebane ude på gangen. Vi har lavet glidebane ude på vores gang. Og vi... Nej, der er nogle ting, at lærerne ikke ved. Ja, men jeg bliver sgu da nødt til at sige det. Nu står så lige bag os. Og vi har lavet en masse ting. Jeg kan sige det nu. Jeg bliver nødt til at slå alle ihjel, hvis jeg kommer til at sige det. Men I kan blive en del af det. Vi er 4 piger. Bare gå ind på www. Nej, bare gå ind på YouTube, og så abonnere på Isabella Dam Hansen. Nej, Isabella Dam. Nå, Isabella Dam. Hende skal jeg abonnere på. Hvor det hedder Isabella med stort I, og så synger det sammen, og så står der Dam med stort D. Og det hedder Maja og Bella. Men selvom vi er 4 piger, men det er kun fordi det er Maja og Bella, der er awesomest. Ja, fordi vi har startet. Og de andre piger, de ikke har lige med. Jo, det er. Tine står lige derhen. Ja. Det ved hun ikke. Det ved hun ikke. Hun ved det ikke. Ingen ved det. Ingen ved det. Okay. Så en lever til. Vi skal lige afslutte det her med noget awesome. Afslutte det med noget awesome. Eller det var ikke så awesome. Jo, månedens sang, det har vi ikke fået den her. Hver måned kommer der en sang, fordi det har meget Bella med at gøre. Så fucker vi en sang helt op på en uge, og så kan vi ikke lide den mere. Og så næste måned kommer der en ny sang. Det kan godt være, at vi ikke holder øje med, om der er gået til en måned, eller der er gået mere eller mindre. Vi holder faktisk ikke øje med så meget. Vi holder ikke øje med en skid, nej. Men nu vil vi sætte den på. Ja. Glæder jeg. Prepare your anus. Der. Hvorfor så den der forkert? Jeg har taget den 3 gange nu. Hvorfor? Nej. Hvad spørger? Nu tager du ikke bare den gode. Okay, den gode er herovre. Nej, den er her, men jeg skal længere ind i... Jamen, jeg gider ikke. Jeg hader, når folk tager en tænder væk. Den er lidt der. Nej, jeg ved ikke, om det er den. Nu tjekkede du, hvor lang tid den her varer. Det er jo lige meget, det er den rigtige. Nej, det er fordi, der er en anden en også, hvor den så sådan
your pom poms down for me. Come on, shake it up, 1, 2, 3. Baby, put your pom poms down for me. Stand fast. Miles away, just to see how you get down. Feels like an earthquake every time you come around. Hear 'em saying yeah. Every time feels like a revival. So get up right now. Come and fall inside. Det er fint, jammer kolde mig. Men Der så til retten, det eller? bliver ikke hele sang. Det bliver pislang. Men det var Jonas Brothers med Pom Poms. Det er så awesome, ja. Vi har hørt den et par gange. Vi fik også dem til at sætte det på et værtshus. Ja. Så vi gav lige kontakt til Pom Poms på Domhuset. I Kolding, så kom til Kolding nu. Kolding Downtown. Og fest med os, jo. Men Det her, hvis det er I ikke vil møde noget os- patruljen, det her, det er. Nej, det er fandme noget lort, så det er kraftigt på kikset. Og bakker wakker makker. Du, Ja. nej. Nej, Nej. det der lort gider vi ikke. Vi kører the real shit eller sådan noget. Ja, Isabella Damskær er mere på, og det hedder Maja og Bella. Bellas blog. Skal det ikke være noget med blog? Nej, Jeg har en blog. Men så det skal du ikke reklamere på her. Nej, fordi at det vil ikke hænge sammen. Og så kom den lige til at hedder tænke på noget. Maja og Isabellas blog. Nå, ja. Maja og Isabellas blog. Og hvis I vil møde os i hverdagen fra mandag til fredag, så er det i Højer Downtown Ja, ved Balkans. Balkans. Og hvis vi Pizza. er der, så er vi bare her på skolen. Pizza. Men i weekenderne, der er det Kolding. Hvorfor lyder du så snobbet? Skulle du få det i gang med at være sej? Ja, altså, nej, man kan sgu da ikke lade med at være sej, når man snakker om Højer Downtown. Det er fandme svært at være med blære så. Nu bliver den for lang. Ja, nu bliver det. Hej. Puha, farvel.